fortælle jer lidt om, hvordan I finder hen til vores lokale. Vi starter her fra Odense station. Herover er letbanerne, og her er toget, hvis det er det, I kommer med. Der er selvfølgelig også andre muligheder, men jeg tænker, det er den, de fleste af jer kommer med. Så går I bare ned ad den her vej. Og så går I til venstre. Og lidt, det er den her vej, I kommer fra, hvis I kommer med bus. Så er det dernede, de holder. Der er nogle parkeringspladser her, og over på den anden side. Så jeg her se noget ris, brød og lidt forskelligt. Og det er den her parkeringsplads, I kan holde på. Der er også andre parkeringspladser i nærheden. Så skal I ned her, hvor der står det der. Og så er det her lokale heroppe, vi har booket. Så I skal bare herned, og så er der en dør til en trappe med lidt mere. Hvor vi så har sat et beachflag eller anden, så I kan se det nemt. Men ja, det var bare det.